Og så kører vi bare ikke på det tidspunkt, på grund af de skide vafler. Jeg har et spørgsmål, I kan tage med i podcasten. Kunne du godt tænke mig at vide, hvad vores elitespillere spiser på en turneringsdag, og hvad de spiser imellem kampene? Nu bliver der grint lidt her rundt. Har jeg taget screenshot? Ja, undskyld. Det er Lasse, der har det. Okay. Ja, han spørger lidt ind til, hvad bliver der spist, og kan du ikke lige forklare, hvad det er for et billede, vi har vist dig her? Det her er faktisk rigtig sjovt, fordi at, vi spiser ikke vafler i en kamp normalt, men, men? Det er SPT'en her. Vi vinder jo den her turnering. Vi spiser faktisk vafler om morgenen, og det, der er lidt farligt, det er jo, at man så har lyst til at spise vafler inden alle turneringer nu. Det er klart. Men vi går meget op i at få en masse mad, at spise en masse, og få nogle gode carbs inden, sådan, så man netop ikke går sukkerkold, som jeg også har oplevet for eksempel i Esbjerg. Men ja, det der sker egentlig den her morgen, det er, at Martina, hun ser, at man på det her svenske hotel kan lave sine egne vafler. Altså sådan, hvor man tager en dej ind i sådan en maskine, og så skal man vende den. Og så skal man lige vente nogle minutter, og så er de bare klar. Ja. Og hun vil så gerne have dem. Og apropos det her med rutiner, så har jeg sagt, at jeg vil så gerne være i hallen en time før. Det er så vigtigt for mig, fordi at jeg kan bare mærke, at jeg ikke har tid til de ting, jeg skal, hvis ikke vi er der en time før. Og hun går op og skal lave de her vafler, og det tager simpelthen så lang tid. Og hun har ikke brug for lige så meget tid som mig. Så nogle gange er hun bare meget langsommere. Hun er så også meget senere op end mig, og sådan nogle ting. Hun skal bare have de her vafler. Og så kommer hun ned, og så har hun jo... Altså, jeg var jo lidt irriteret på hende, fordi vi havde aftalt, hvornår hun skulle køre. Og så kører vi bare ikke på det tidspunkt, på grund af de skide vafler. Så har hun jo simpelthen preppet dem med flødeskum og syltetøj, og kom helt glad ned der. Og man kan jo ikke være sur på en, der bare... Nej, her og... vi skal lige afsløre, at vi spiste ikke dem alle sammen. Nej, lad være med at sige det. Det gjorde vi faktisk ikke. Lige se billedet her. Ja, det er fantastisk. Ja, men det der var åbenbart opskriften på en sejr. Så, hey man, skud til vafler. Skud til vafler, de var virkelig gode.